Hej, vi hedder Leitor Luxembourg, og vi spiller nice musik. vi spiller eksperimenterende musik, store lydflader, drømmeunivers. Som Franny sagde, så er det sådan med store lydbilleder og det er meget drone, ambient baseret musik. Ja. Ja. Man skal ikke forvente, at der sker så meget. Nej. Udover det store lydbillede. Ja. Jeg hedder Jonas, og jeg spiller guitar. Jeg hedder Tobias, og jeg spiller trommer. Ja, jeg hedder Martin, og jeg spiller også guitar. Jeg hedder Mathias, og jeg spiller bas og klavier. Keep on Rocking, det er 5 intense øvedage, hvor vi bliver coachet af professionelle musikere og får gode råd til, hvordan vores musik skal sættes sammen. Vi har, Christoffer. Ja. Han har en flot skæg. Ja, han har en rigtig flot skæg. Ja. Så måske det vigtigste. Han har faktisk hjulpet os meget allerede nu, og i løbet af de her 2 dage. Vi har en Facebook-gruppe, og vi har MySpace. Ja. 2 indspilninger, gammel noget. Ja, vi har brugt MySpace på det sidste. Men vi har Facebook. Ja, man kan også den eksisterer. Høre vores musik via Facebook. Ja. Der er sådan en app på siden, som man kan høre vores musik, og vi hedder Leitor Luxembourg, så bare søg på det, så det kan man se.